Det første, man skal gøre, når man logger ind på Multilo første gang, det er at gå ind på mine adresser. Her kan man se en oversigt over alle sine adresser. Hver adresse er for en båd. Har man flere båder, så har man flere adresser her. Alle adresser er sat til virksomhedens adresse som det første, men I skal ind manuelt og ændre det til bådens adresse på festivalen. Det er vigtigt, at I åbner festivalens kort for at se, hvor jeres båd ligger hen, og dermed sætte det rigtige lokation under den enkelte båd. Nu tager vi et eksempel. Vi søger først på Coco. Vi ser, hvor den er placeret henne. Og så kan man gå ind på kortet herfra og vælge, hvor ens båd er placeret. Er det bedre med satellit, så kan man trykke derop, og så kan man se, jamen den er placeret lige her, og så sætter man prikket præcis det samme sted, hvor det er sat her. Det er meget vigtigt, det er meget præcist, fordi der er mange båder, der ligger lige ved siden af hinanden, så vi kan levere rigtigt. Trykker man her, så er den overført hertil. Så trykker man redigere adresse, så er den hermed redigeret.